Hej alle sammen, jeg hedder Christian, og jeg vil vise jer, hvordan man spiller Skal vi gå udenfor på guitar, som er sangen til Spejdernes Lejr 2012. Der er rimelig mange akkorder i sangen, men jeg prøver lige at gå igennem dem, så håber jeg, I får noget ud af det. Starter i verset, der er kun 2 akkorder. Starter med E-dur. E-dur ser sådan her ud. Jeg skal sætte fingeren her, her og her. Og så skal alle strengene bare klinge med. Næste akkord, det er D-dur. D-dur, der skal man sætte fingrene her, her og her. Så 3 steder også. Der er det kun de nederste 4 strenge, der skal klinge med. Hænger i min vindueskarm, udenfor er solen varm. Står og spejder efter noget, der kan tilføre mit liv et nyt perspektiv. Og så videre. Så går vi til bridgen. Bridgen, den starter med en B-mol, eller en H-mol, som det hed i gamle dage. H-mol, den skal man have fat i bræakkorder. Bræakkorder er sådan, hvor man tager sin pegefinger, og så smider man den hen over et eller andet sted på gribebrættet. Og det smarte ved det, det er, at man kan bare flytte hele hånden op, og så kan man tage alle akkorder i heleste verden. Pegefingeren hen over andet båndet, og så tage det, der svarer til en A-mol, det vil sige her, her og her. Hvis man flytter den akkord 2 bånd op, så har vi en rigtig A-mol. Det vil man normalt tage sådan her. Og så skal vi til en D-dur, den har vi haft tidligere. Og så kommer der en G-dur. Og G-dur sætter man fingeren her, her, og så de 2 nederste her på 3. bånd. Sådan der. Og så til allersidst er lige en G-mol. Så skal vi have en barré igen, det er i 3. båndet. Og så er det de 2 heroppe. Det svarer til en E-mol. Tilsammen så ser det sådan her ud. Tror godt jeg tør at gå hen til din dør. Jeg har min mukkert med, og stedets koordinat er naturligvis beredt. Så trykker jeg knappen ind. Så kommer vi til omkvædet. Omkvædet starter i F-dur. F-dur, det er første båndet. Som en E-durs bræakord går den til en S-dur. Man har pegefingeren hen over 6. båndet. Og så langefingeren, den kan man bare lige lægge en streng under, ned over de sidste 4 strenge, men det er kun de nederste 3, eller den nederste streng skal ikke klinge med. Bes-dur ligger lige ovenover som en E-durs barré. Så kommer der en S-sus-4, og S-sus-4, den tager man sådan her, fingeren henover og andet bånd fra pegefingeren, og så lillefingeren skal ned her og ligge på den her streng. Og så opløser man den til en almindelig S-dur. Sådan her. Så siger den i slutningen af omkvædet, der siger den G-mol. Den har vi haft før. Lige nedenunder den ligger C-mol. Og så slutter den af med det her, som vi har haft, og så As i 4. båndet, og Bes i 6. båndet. Skal vi gå udenfor det? Du virker lidt bleg, kom for trop efter mig, så går vi udenfor det. Ud og slå op. Ud og slå teltet op. Det sidste vi mangler, det er sing-along-stykket. F-dur til S-dur. Vi har haft dem. Man kan tage F-duren hernede i 9. bånd i stedet for. Så kan man nemlig bare lige flytte rundt og så være sådan lidt rock-guitar. Sing it outside. Nature's my drive. Outside I'm alive. Og så videre, og så videre, og så videre. Det var vist faktisk hele sangen. Så rigtig, rigtig god fornøjelse, og have en rigtig, rigtig god Spejdernes Lejr 2012.